Okay, der er lidt et hul her. Ja. Hvor irriterende, at jeg lige skulle lave hul her. Akkurat nok. Smart. Sådan der. Godt. Det ser ud som, det bliver reddet så. Det var dejligt. Ja. Har du en stjerne med? Nej. Jeg har en her. Det er faktisk sjovt, jeg har 6. Okay. Jeg kan overhovedet ikke se stjernen op nu. Prøv lige at sætte en stjerne op. Okay, jeg sætter den lige. Sådan der. Ja, men der, de der grene, øverste grene, de er nødt til at være væk. Sådan der. Ja, nu kan man da se stjernen. Men det kan være, at der skal grene lige et hak længere nede, så.